har prøvet her i Biomatin at samle en gruppe landmænd, som kunne være nysgerrige på det her med det regenerative. Så den der følelse af at være en del af et netværk eller et fællesskab, hvor man faktisk kan ringe til hinanden og ringe til os i Biomatin og få hjælp til at komme videre. Det giver mega god mening, fordi der er ikke nogen sådan one size fits all. Og der er vildt meget af det her, vi først nu er i gang med at lære, hvordan gør man egentlig det her. Så det er det ene, og det andet er jo, det som jeg allerede nu kan se folk de tager med sig, det er det der med, når jeg kigger ud på mine marker, når jeg kigger på min bedrift, så kan jeg faktisk godt se på den med et andet mindset, end det jeg plejer. Og hvis jeg ser på den med de her nye briller, så ser jeg faktisk nogle nye veje, altså nogle helt nye metoder, som kan hjælpe mig til at på sigt få nogle selvkørende marker, på sigt få en bedrift, hvor jeg faktisk ikke bøvler med sygdomme og skadedyr, og hvor jeg faktisk på sigt er lykkes så godt med min plantesundhed og min biodiversitet og min jordsundhed, at jeg kan udfase både plov og kemi i meget høj grad. Og så ved man måske ikke, hvordan man præcis skal gøre det, men man ved, at det findes, og man ved, at man har et fællesskab, hvor man kan dele erfaringer i, hvordan man kommer derhen.